Første gang jeg skulle op til Kim, var fordi, at jeg havde min egen tandlæge Slagelse fået at vide, at jeg havde parodontose i alle mine tænder, og det var så langt fremskreden, at der var ikke noget at gøre andet end at trække tænderne ud. Jeg havde fået trukket nogen ud i løbet af år, mine kindtænder osv., nu var det fortænderne, det drejede sig om, så derfor havde jeg besluttet mig til, at alle tænderne skulle trækkes ud. Jeg var så på vej i tog, og da jeg kommer ind på Tårnby station, kan jeg mærke, at jeg ryster, jeg er bange, pulsen er steget, hjertet det galopperer ind i mig, og benene sidrer. Og da toget standser på stationen, og dørene de går op, bum, falder jeg om, lige på stedet. Jeg ser lige den der døråbning komme imod mig, og smask, så ligger jeg der. Og det var fars dag, den 5. juni. Jamen, så lå jeg jo der. Jeg vidste ikke rigtig, hvad der var sket. Jeg var bevidstløs. Så vågner jeg op. Jeg ved ikke, hvor lang tid der er gået. Jeg har trukket ind til sådan en betonpille. Jeg vågner, min skjorte den er flået op, knapperne er væk, og så videre. Jeg har fået en masse dioder og dimser på, og der sidder 2 ambulancelæger og 2 ambulancefolk over mig. Det eneste, jeg lige hører kort, det er, giv ham noget mere adrenalin, og så er jeg væk igen. Så vågner jeg op i ambulancen. Der er jeg kommet lidt mere til mig selv og kan begynde at snakke med ambulancelægen. Han fortæller mig, at jeg er blevet fundet her, og at det hjertekardiogram, som de har taget på mig, det viser, at jeg har fået et hjertestop. Og jeg derfor akut skal på sygehuset. Lige med det samme tænkte jeg, jeg har en aftale med Kim Rasmussen, jeg skal til tandlæge. For mig er det vigtigt at få overstået det med tandlægen. Jeg tænker ikke så meget over det andet. Og senere hen får jeg så at vide, at det er faktisk lige nede under vinduerne. Ambulancen holder lige nede under Kims vinduer. Og Kim han tænker, han kommer sgu ikke, for han havde godt fået at vide, at jeg var lidt nervøs for tandlæger. Men at jeg havde så stor en tandlægefobi, så jeg ligefrem får et hjertestop af det. Det tror jeg ikke. Der var nogen af os, der på forhånd havde regnet med. Og så sker der det, at jeg får en ny tid hos Kim. Jeg ringer og siger til ham, at jeg ligger herude på sygehuset, og jeg har altså fået et hjertestop. Og jeg kan ikke komme i dag. Det kan han jo selvfølgelig godt forstå. Jeg bestiller en ny tid. Det skal gå stærkt, fordi der er afsat tid inde hos kirurger og narkoselæger, som skal bringe mig under fuld bedøvelse og trække alle mine tænder ud. Så der går ikke andet nogle dage, så kommer jeg op til Kim. Jeg går så hen over sommeren, jeg kommer herop til, jeg kommer op for at lave det her aftryk, og jeg er rigtig bange, der kommer op, men jeg ved med mig selv, at det er tvingende nødvendigt, det jeg har besluttet mig for, fordi jeg lever af at holde foredrag, og jeg lever af at undervise og sidde i grupper og møder, og sådan noget skal være præsentabelt forud, så jeg kan ikke rende rundt og være tandløs, så derfor var det vigtigt for mig, at det her det blev gjort. Så bliver jeg taget imod heroppe af Kim, og ja, selvfølgelig var jeg bange, men der skete jo ikke noget. Det var kun et aftryk, jeg skulle lave. Næste gang jeg kommer herop, Kim er helt klar over det, er helt rystet over, hvad der var sket sidste gang, og giver sig rigtig god tid til at forklare mig alting. Og det gør så, at jeg i skrivende stund kan sidde nu og være rigtig tryg ved at gå til en tandlæge.